Men det værste er helt klart angsten for at miste. Det er det værste. Familien Bjerring er samlet om middagen, og i dag spiser far også med. Men det har ikke altid været sådan, for Jakob har været udsendt som soldat hele 3 gange i både Kosovo, Irak og Afghanistan. Altså min far, han er jo mit forbillede med sport og sådan noget. Og jeg savner ham totalt meget. Og så mine forældre, de siger så hele tiden, at jeg var meget sur, da min far ikke var hjemme. Jeg var i hvert fald meget ked af det, kunne jeg huske. Freja, hun gik meget ind i den her morrolle, og var meget opmærksom på, hvordan jeg havde det. Hun var ked af det. Men hun gad ikke rigtig vise sig på os, tror jeg. Men jeg kunne godt mærke det på hende alligevel. Ja, man kunne godt mærke det på hende. Jeg tror, det var hårdere for hende. Men jeg kan også huske, at jeg sov op med min mor en periode, hvor hun lå og græd i søvn, fordi hun savnede så meget. Det kan jeg godt huske. Ja. Altså, jeg var ikke nærværende. Jeg var ikke nærværende over for min familie, og var ikke nærværende over for mine børn. Fordi hvis jeg havde de der 5-10 minutter ro, så blev jeg bange, og så kom jeg til at tænke, og så kom jeg til at savne, og så jeg holdt mig selv i gang hele tiden. Presset på Charlotte var så hårdt, at hun tog til lægen. Her fik hun konstateret, at hun havde en svær depression. Lige pludselig så blev det simpelthen bare for meget. Fuldstændig, altså. Og jeg var ked af det. Jeg kunne godt komme op om morgenen, men jeg var bare ked af det. De voldsomme konsekvenser fik nu Jakob til at overveje situationen endnu en gang. Han prøver nu på at finde en løsning for at undgå endnu en udsendelse. Og det kan betyde, at han må skifte arbejde. Jeg tror da gerne, at Charlotte hun vil have, at jeg fandt noget andet at lave, og jeg ærligt sagt, altså det tror jeg også gerne selv, jeg vil have. Altså, jeg vil gerne have fred i familien. Det helt store spørgsmål, det er, om man synes, at det er noget, man skal gentage mange gange. Altså, det tror jeg ikke, at jeg synes. Men de gange, jeg har været afsted, det kan jeg ikke sige, at jeg har fortrudt. Hvis ikke kærligheden havde været der, så havde jeg jo ikke været der, når han kom hjem. Altså. Morten er blevet skudt og ramt i tændingen, men han lever. Og så sagde han ikke mere. Torbens søn Morten er i 2006 udsendt til Afghanistan. 2 måneder inde i sin udsendelse bliver han skudt i hovedet af en snigskytte og lagt i koma. Der er alverdens tanker gået igennem hovedet på en, og det vigtigste var jo, at han ville komme levende ud. Morten bliver lam i hele kroppen på nær hans venstre arm. Torben bruger al sin tid på at hjælpe Morten, og det tager hårdt på ham. Man vågner nogle gange om natten, og en masse spørgsmål trænger sig på, ikke? Jeg ændrede karakter. Jeg var ikke den, jeg plejede at være. Der var ikke andet for mig end Morten, og han havde det godt. Og han kommer i første række. Og så er der så meget andet, der er kommet i anden og tredje række. Det har vel også været medvirkende årsag til, at jeg her i april i år er blevet skilt fra min kone. Selvom vi vel synes, vi havde et meget godt ægteskab, så har det så åbenbart ikke kun bære det. Så det er klart, at det har påvirket mit liv, og det vil det fortsat med. Kom nu. Ja. Så dygtig. De sidste 6 år har mentalt været en meget frustrerende, synes jeg. Fordi man vil gerne gøre en hel masse, og der er grænser for, hvad man kan gøre. Også grænser for, hvad man
skal gøre som forældre. For mit vedkommende kommer det ikke på afstand. Den 6. oktober 2006 får familien Hjort den værst tænkelige besked. Deres søn Martin er faldet i krigen i Irak i en alder af kun 20 år. Farvel, Martin. Hverdagen skal altså til. Han kommer ikke tilbage, og du skal altså have en hverdag til at fungere. Og at jeg ved, Martin ville sige, hvis jeg satte mig over i hjørnet og så sige, helt ærligt mor, se nu at komme videre. Ikke? Det fik vi så til afskedsparaden, dagen før afskedsparaden, hvor at de havde trækket os til side og sagde, at de havde altså lige et ting til os. Og det var så det billede, de havde fået malet af Martin. Og det er vi rigtig glade for. Fordi det, jamen, så er han stadigvæk med os. Kigger ned over os. Ugen efter Martins bisættelse forsøger familien at få hverdagen til at fungere. Der var ingen grund til at sidde fast i sådan en cyklus af sorg og køre. Det var nok så vigtigt for os i hvert fald at få en tilbagevenden til en slags normalitet. Vi vil ingen af os have glæde af at sidde og stirre på hinanden eller gå lange ture i skoven og tale om det her. Vi fungerer simpelthen bedre med nogle praktiske ting. Og der er det praktisk at gå på arbejde. Jo, det er jo ikke, fordi vi ikke har sørget over Martin. Slet ikke. Men det kan du også godt gøre, selvom du er på arbejde. Du har lært at leve med, at han ikke er der. Og du lægger længere og længere afstand til, at den dag han faldt. Men det er rart. Jo mere det store åbne sår læges, jo bedre har vi det, og jo bedre kan vi i virkeligheden koncentrere os om minderne. De gode minder, om vi har om Martin. Massevis af gode minder om Martin. Og dem kan vi koncentrere os om, i stedet for at være fordybet i vores egen sorg. Ja. Mine forældre, de har altid sagt, at jeg skulle måske bare blive elev i stedet for. Jeg har jo blevet tilbudt et elevjob. Men altså, for eksempel også mine bedsteforældre, de siger også, kan du ikke bare lave noget andet? Men jeg vil ikke lave noget andet, jeg skal lave det her, og så jeg gør det enten, om de vil det, eller ej. Og så må de bare støtte mig. Så har alle de her mennesker nede under sig. Så skal jeg bare sørge for at uddelegere opgaverne. Hvis jeg skulle have været i tvivl, så bruger det min kæreste med, fordi jeg er helt vildt glad for hende. Og så for at blive hjemme, bare for at passe på hende. Men stadig, nu er jeg så tæt på, at jeg skal afsted om en måned. Så at nu ved jeg bare, at hvis jeg går for det her nu, så svigter jeg min gruppe, og jeg svigter den anden gruppe, jeg svigter mine chefer, og hele det her sammenhold, vi har fået. Så hvis jeg går nu på det her tidspunkt, så er jeg sikker på, at jeg vil blive hadet for livet af de her mennesker, jeg har arbejdet sammen med. Der er kun få uger til, at Jonathan for første gang skal udsendes som soldat med ISAF 13. De skal udstationeres i Afghanistan, et af de farligste områder i verden. Og på trods af, at han tidligere har oplevet, hvad krig kan medføre, står han ved sin beslutning. Det, der driver mig, det er nok, at jeg har lyst til at stå op om morgenen og så gå på arbejde. Altså, nu har jeg haft den ultimative konsekvens af det her, at jeg har kendt en person rigtig tæt på mig, som der døde dernede. Og min egen storebror, han er også blevet hårdt såret dernede. Men alligevel så vil jeg også selv noget mere, fordi jeg føler selv, at mig og mine drenge, vi laver en kæmpe forskel. Det er derfor, vi tager derned, og vi synes, det her det er det sjoveste, man overhovedet kan lave. Og så vi får penge for det, at springe ting i luften og gå ind ad vinduer og være vilde. Det er jo bare super sjovt. En måde for os at holde kontakt og være normal, det er, at vi får breve derhjemmefra.
Og jeg ved også, det der bare holder en soldat normalt dernede, det er, at man får breve derhjemmefra. Det kan også godt være, det de der opkald og det der på Facebook, men det er helt klart de der breve. Fordi hvis du sidder ude i ørkenen midt om natten, så er det de der breve, der bare holder dig i live. Men jeg er selvfølgelig rigtig, rigtig bange for det ypperste, der kan ske, men stadig, det bliver skygget af alt det, vi skal ned og lave. Så den er selvfølgelig i baghovedet, men altså, det er ikke noget, jeg går og tænker på dagligt. Det var det før, at jeg startede på det her HU-forløb, men det er det slet ikke mere.